Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i katastrofefilmen Skyfire fra 2019. Ladies and gentlemen, welcome to the most extraordinary, exciting and unforgettable experience available on this planet. After millions of years, mankind lived in fear of nature. We ran from it, we hid from it, we worshipped it. But now, we've conquered it for our own entertainment. Now we're in charge. Phase one is built, but phase two, well, it's a whole new level of ambition. Tens of thousands of visitors a month, hundreds of millions of dollars a year, all of it powered by free geothermal energy for the eco-warriors amongst us. And you know the best part? We've only just begun. Det er fair nok, hvis man bliver overrasket, når ens lille hyggelige ferieby bliver mål for en meget sulten haj. Det er også fair nok, hvis man bliver overrasket, når ens by bliver truet af en vulkan, hvis den vulkan har ligget i dvale i hundredvis af år. Altså, så er det okay, at man ikke lige var forberedt på det. Men jeg synes ikke, det er okay, hvis man for eksempel bliver overrasket, når ens forlystelsespark, som er fuld af levende dinosaurer, pludselig bryder sammen. Fordi, altså, det burde man et eller andet sted være forberedt på. Det er et ekstremt scenarie. Og det jeg frem til er, at der er lidt forskellige typer af katastrofefilm, hvor der er en eller anden forfærdelig katastrofe, der rammer en eller anden situation, en eller anden by, en eller anden whatever det nu er. Der er forskellige typer katastrofefilm. Nogle af dem er meget rimelige, hvor man siger, at det scenarie, det kan jeg godt forstå, at det går galt der. Og så er der andre, der virker skinkerne sindssyge, hvor man tænker, ja, hvad fanden i helvede havde troet, der ville ske? Men lad os se, hvilken en af de her kategorier, som Skyfire den falder i. Udgangspunktet for plottet er den finansielt pressede forretningsmand Jack Harris, der har bygget en forlystelsespark midt i en aktiv vulkan. Well, there you go. Så har vi en idé om, hvad det er for et scenarie, vi er ude i her. Det er det skingernes gøre scenarie. Denne her vulkan, den ligger på en ø, der hedder Chanhu, eller noget af den stil der, midt i Stillehavet. Og i Stillehavet, så er der, eller på jorden, der er der åbenbart den her region, som går igennem Stillehavet, som man kalder The Ring of Fire, som er altså specielt ramt af vulkanudbrud og jordskælv og den slags. Og den her ø, den er altså smack lige midt i The Ring of Fire. Og det, som ham her manden Jack Harris har bygget, det er simpelthen, han har bygget en attraktion, i forlystelsespark, der har det formål at tage folk så tæt på en vulkan, en aktiv vulkan, som muligt, uden at de brænder op. Det er det, gæsterne er der for. De skal se en vulkan close up. Heldigvis har med Jack Harris ikke, altså han er ikke helt uden virkelighedssans, fordi han har hyret et team af eksperter til at holde tæt øje med den her vulkan og dens aktiviteter. Trods alt. Takket være et helt nyt high-tech system, der har sensorer overalt på øen, så kan man altså meget omhyggeligt gennemskue, om den her vulkan den er ved at bryde ud og gå helt amok, eller om den bare bobler, som den plejer at gøre. Og lederen af det her team og hovedkraften bag det her banebrydende sikkerhedssystem, det er vores heltinde, den unge vulkanekspert Xiao Ming. De udtaler lidt forskellige film, men det, lad os gå med det. Xiao Ming. I tidens morgen så mistede hun sin mor til en vulkankatastrofe, og derfor så har hun nu viet sit liv til at opfinde det her system, der kan holde øje med en vulkan ned til mindste detaljer, og lave sådan et 3D-billede af helt præcis, hvad der foregår ind i den, takket være alle de her sensorer. Meget avanceret. Men problemet med den her situation, det her setup, vi har i den her film, det er, at Jack Harris, finansmanden bag den her forlystelsespark på vulkanen, han har ligesom satset alt på det her projekt. Så da Xiao Ming hun kommer og advarer ham om, at der er noget galt med vulkanen, og man bliver til at sende alle gæsterne hjem, så lytter han naturligvis ikke. Og så er det, vi har balladen. Det bliver skæbnesvanger for alle ombord, om jeg så må sige, fordi naturligvis så går vulkanen i udbrud. Den begynder at sprøjte brændende lava overalt på øen, og flere tusinder gæster er pludselig midt i farezonen.
Så nu må Xiaoming og hendes eksperter indlede en desperat kamp for at prøve at redde så mange menneskeliv som muligt, og helst inden forlystelsesparken og den her ø bliver opslugt af glohed lava. Og ja, og så skal hun selvfølgelig prøve at se, om hun kan formindske skaderne alligevel også undervejs, hvis det er muligt, og så fremdeles. Det er plottet her i Skyfire. Og på trods af, at det her det er en kinesisk produceret film, så har den en amerikaner bag kameraet i instruktørstolen. Der finder vi Simon West. Vi har haft ham i kassen før i forbindelse med Gunshy, som var jo horribel og elendig film. Men vi kender ham også i tidens morgen fra sådan nogle mesterværker som Con Air og The General's Daughter. Han lavede Lara Croft Tomb Raider, den første forfærdelige film, og han lavede Expendables 2 og forskellige andre småting, Nicolas Cage-film og sådan noget. Så det er det. Det er instruktøren, der står bag den her film. Rollelisten vil jeg ikke gå super meget detaljer med, fordi der er ikke så forfærdeligt mange navne, jeg kender. De har ikke lavet så meget, de her skuespillere, men lad os bare lige tage nogle af dem. Vi har Hannah Quinlivan, eller noget i den stil, som Xiaoming, der er altså vores helinde. Hun er en åbenbart taiwanesisk-australisk skuespillerinde, som jeg ikke kan minde sig at støtte på før, men det har jeg, fordi hun har rent faktisk været med i Skyscraper, The Rock-filmen. Og jeg mindes, der var en asiatisk pige i den, og jeg tror, det er hende, men jeg kan ikke huske hende mere detaljer end det. So be it. Så har vi Tao, der er hendes far, som i tidens morgen også var, som også er vulkanekspert, og de to, de har ikke så godt et forhold. Det er noget, der skal arbejdes på i løbet af filmen også. Tao bliver spillet af Wang Shengqi, eller noget i den stil, som også er med i sådan noget som Bodyguards and Assassins fra 2010. Han er sådan en ældre skuespiller, der har arbejdet i mange år i Kina. Som Jack Harris, der har vi et mere kendt navn. Der har vi Jason Isaacs, som har været i kassen før i forbindelse med Look Away og A Cure for Wellness og The Infiltrator. De fleste kender ham nok fra Harry Potter-filmene, hvor han spiller Lucius Malfoy, og så husker vi ham alle sammen fra den fantastiske Event Horizon. Ja, derudover så her i filmen, nu vil jeg ikke gå i detaljer med skuespillere, men vi møder sådan noget som nogle tech-folk på vores heldindes team. Vi møder ham her, Jack Harris' kone, som bliver fanget midt i katastrofen. Vi møder sådan en sikkerhedsansvarlig, som arbejder for Jack Harris, der godt ved, der er noget galt. Sådan, altså, vi møder sådan forskellige karakterer på det her team, og så er der naturligvis en masse stakkels besøgende, som vi ikke får navnet på, men som kan få lov til at dø på spektakulær vis undervejs. Ja, det er simpelthen setupet på Skyfire. The famous Miss Lee. The mountain's waking up. I've been warning you many times. You never reply my email. I'm a busy man. I don't have time to reply to hysterical emails based, as far as I can see, on paranoia. There are proper channels of communication, Miss Lee. If you have concerns, share them with Professor Zhang. He has my absolute confidence. But if he tells me the mountain is safe, then the mountain is safe. There's unusual activity. I need time to study it. Take all the time you need. Keep studying. That's why you're here. You need to stop the tourists today. I need to get a better understanding of what's happening. Listen to me. I know who you are. I know your personal history. You have my utmost sympathy. But you need to understand something. I have a business here with thousands of jobs and hundreds of millions of dollars are riding on it. I make my decisions based on facts, on data, on hard science, not on intuition, personal feelings. You understand? We're all going to be fine. Mr. Harris, you cannot outrun a 400-mile-an-hour cloud of burning ash. I've seen what happens to a person when a volcano erupts. You haven't. And I sincerely hope you never will. En ting, der lige er værd at påpege her i starten om Skyfire, det er, at den har ikke skyggen af ironi i sig. Den tager alt, hvad den gør, 100% alvorligt. der er ikke noget halløjse af skæg og ballade her. Ingen humor i overhovedet. Og for at vise, hvor humorforladt den her film er, så starter den simpelthen med at vise os solsystemets skabelse. Altså, det er ligesom den bane, vi spiller på her.
Vi ser simpelthen jorden som sådan en boblende klump af glohed urmateriale, og så størkner overfladen, og så kan vi se, at inden i kernen stadigvæk glohed og flydende, og så ser vi, hvordan en vulkan bliver til. Det er alt sammen sådan en animeret credit-sekvens i starten. Så i tilfælde af, at man aldrig nogensinde har hørt om en vulkan før, så er man nu med, fordi man takket være den her animerede credit-sekvens, så har man set, hvordan skabelsen af en vulkan den forekommer, og hvorfor der spytter lava ud af den. Det virker ærligt talt lidt ufrivilligt komisk at tage historien helt der tilbage fra. Men fair nok, det er kun under credits. Og efter den her indledning, så får vi altså forhistorien til Chow Mengs og hendes mor og hendes far og alt det, der går galt, dengang hun var lille pige. Og herefter så hopper filmen direkte til det her katastrofefilm setup for løstelsesparken midt i den her aktive vulkan. Parken er bygget, den er i gang, gæsterne er kommet, og der er nogle investorer, der bliver vist rundt, når vi starter filmen, og så den spilder ingen tid med at gå i kødet på sin historie, og vi er knap en halv time inde i den her 95 minutter lange film, før lavaen begynder at sprøjte ud, og så har vi amok-halløj, og den sidste time af filmen er simpelthen non-stop vulkan-katastrofefilm-orgie. Så det er det. Det er sådan en relativt simpel setup. Meget kan man sige om Skyfire, men den arbejder altså fokuseret og effektivt. Mere effektivt end de fleste klassiske katastrofefilm. Så sådan er det. den hopper direkte til sagen. Og ellers så synes jeg godt, man kan sige, at Skyfire udspiller sig som en relativt traditionel katastrofefilm. En del af, altså der indeholder mange af de samme elementer, som vi er vant til fra de klassiske katastrofefilm, sådan den mere moderne slags af dem. Igen, den her forlystelsespark del får jo straks en til at tænke på Jurassic Park og Jurassic World. Det er selvfølgelig en del af filmen, og selve den her del med vulkanen, jamen det får os naturligvis til at tænke på rigtige vulkankatastrofefilm, som Dante's Peak og Volcano, og der er også sådan lidt nogle sådan ting, som man for eksempel vil møde i Earthquake og den slags katastrofefilm. Det er sådan ligesom de ting, der er med i den her film Skyfire. Og så har vi det klassiske katastrofefilm-setup, det her med den pengegriske bagmand, et uholdbart scenarie, som er ved at bryde sammen, og så en ekspert, der har en advarsel, som ingen lytter til. Ja, well, det er klassiske elementer, og det er fint nok. Og oven det, så får vi, som jeg nævnte, det her personlige drama mellem datteren og faren. Det, altså, datteren mister sin mor, og faren har mistet sin kone der, og de snakker ikke sammen mere, men det bliver de nødt til alligevel, når det går galt her. Så det er en del af historien også, og så har vi alle de her civile gæster lige i dødszonen, så vi kan ofre en masse folk løbende undervejs. Det er jo det, der er lidt ulempen ved den første Jurassic Park, og jeg tror også, det var det, Jurassic World ville råde bod på. Den første Jurassic Park, der har vi jo meget begrænset antal karakterer, der kan blive slået ihjel undervejs, fordi parken er ikke åben endnu. Det råder de så både på i Jurassic World, hvor folk render rundt over det hele, og der er masser af folk, man kan slå ihjel. Og det er sådan det, som Skyfire også lægger sig op af. Og Skyfire, den tager hele det her setup og alle de her elementer, og så presser den alle de her ting sammen i en klump, og så løber den i en lige linje mod mållinjen. Fordi det her, det er en totalt ukompliceret og ligefrem film. Den går fuldstændig fokuseret til sin opgave, og den slinger ikke undervejs, og som sagt, den er ikke tynget af sådan humor og den slags, så det er, ja, sådan er det. Det er, hvad vi har at gøre med her. Den er også skudt, filmen, på en meget klassisk måde, som sådan en moderne big-budget effektfilm, uden smarte påfund. Åndssvage kameratricks og underligheder her og der, det har den ikke at byde på, og det virker også, som om der har været penge nok til budgettet til de her effekter, så det er også fint nok. Det er jo specielt tydeligt i den sidste time, når filmen tager fat på det her kaos, som går i gang, når vulkanen den bryder ud. Vi snakker vitterligt en hel times non-stop vulkan-action, proppet med effekter fra start til slut. Og
Jeg må sgu indrømme, det de faktisk sluppet ret godt af sted med. Altså, vi har et vitterligt lava, der sprøjter til alle sider hele tiden i den time. Vi har flammende sten, der sejler gennem luften og smadrer de her fine forlystelsesparkbygninger. Vi har helikopter, der styrter ned, og stakkels gæster, der bliver slynget op i luften af de her dampgejserne, og der pludselig går hul på jorden, og så skyder der damp ud, og så bliver kastet op i luften og lander et eller andet sted i en klump dødt kød. Og det er så meget dramatisk, og hele øen bliver naturligvis forvandlet til et flammehav undervejs. Og vores helte og de få overlevende, der er med dem, de må kaste ud i nogle desperate flugtforsøg for at komme væk fra de her lavamasser. Alt for sådan en biljagt, hvor de kører baglæns i den her bil fra lavaen, fordi bilen er lige blevet vendt om, og lavaen, den her klump er det jo ikke, det er sådan en flod af lava, der sådan forfølger dem, og de kører baglæns væk fra den, og må hænge ud over lava vandfald, eller det hedder det ikke, lavafald, hvad og sådan noget, og det er altså meget dramatisk, og ærligt talt, der er så mange flotte sekvenser i den her del af filmen, at det er lidt okay, at realismefaktoren, den ret hurtigt falder til nul, der er simpelthen så meget af det her, der ikke kan lade sig gøre, men who cares, det ser bare så fedt ud, og filmen tonser derud af, og lad os nu også være ærlige, det er jo den slags scener, med vild action og stunts og alt det her løjser og ting, der går amok. Det er jo den slags scener, man ser en katastrofefilm for. Vi ser jo ikke katastrofefilm for den første times omhyggelige introduktion af alle karaktererne, sådan som alle de klassiske 70'er Hollywoodfilm katastrofefilm de gør. De bruger jo vildt lang tid på at sætte alle deres karakterer omhyggelige op, og så går der en time med det, og så begynder man at slå folk ihjel efter en time. Det er jo ikke det, der er der for, vi er her for. Vi vil se død og ødelæggelse, og det er det, som Skyfire leverer en masse. Ingen tvivl om det. Det er det, vi er her for. Sådan er det. Som jeg nævnte tidligere, så hører det også lige med til historien, at Skyfire er en kinesisk produktion. Så det vil sige, der er sådan nogle spøjse ting i den forbindelse, man lige skal tage stilling til. På trods af, at vi har Simon West med bag kameraet, og på trods af, at der er en del engelsk dialog i filmen, så er det her en kinesisk film, og det føles som en kinesisk film. Det føles ikke som en Hollywood-film lavet i Kina, fordi det er der nogen, der er, og det føles på en anden måde. Det her, det føles som kinesisk film. Så den følger også kinesisk stil langt stykke hen ad vejen. For eksempel sådan noget sjovt, noget som med, at vores unge heltinde, som er single, ikke har skyggen af romantisk forbindelse til nogle af de mandlige karakterer. Fordi det er der ikke tid til, hun er seriøs, og hun er fokuseret på sit arbejde, og det handler om hendes familie, og hendes far, og hendes døde mor, og det her. Så der er ingen tid til romance. Det vil en amerikansk film bestemt have proppet ind et eller andet sted. Men til gengæld så er der plads til romance i en anden forbindelse her i filmen, fordi vi skal lige have præsenteret for et ungt par. En af de unge teknikere, der arbejder for vores heltinde, han frier til sin kæreste, der er sikkerhedsekspert og arbejder for ham, amerikaneren der, og han beder pænt hendes bedstefar om at få lov til at fri til hende, og så er der en sød sekvens, hvor man ser dem i en bade sammen, og så hiver han en ring frem og sådan noget. Altså, vi skal sådan omhyggeligt se, fordi de her ordentlige familiearrangementer skal ligesom være kørt i stilling. Her er en pæn ung mand, der frier til en pæn ung kvinde, og det er alt sammen sådan, som det skal være. Det fornemmer man også, at det skal presses ind i historien. Og det er igen sådan noget, hvor man tænker, der er vi sgu lige lovligt kinesiske. Og når Skyfire skruer op for sit drama, så bliver den også meget rørstrømsk. Altså det får ikke for lidt med violinerne og sådan noget, og bevares, Hollywood kan jo også levere rørstrømske film, men asiatiske film har altså en tendens til, både Hongkong film og kinesiske film og nogle japanske film også, at de har en tendens til at gøre det på en speciel måde. Altså når de bliver rørstrømske, den her type film, så gør de det på en måde, der får de rørstrømske Hollywood film til at ligne sådan en kynisk socialrealisme. Altså den får ikke for lidt på de der violiner og på, hvor overdramatisk det hele bliver. Men det hører ligesom med til det hele, så take it or leave it. Det er også en del af Skyfire. Sådan er det.
Og man kunne selvfølgelig godt være hård ved den her film og sige, at Skyfire ikke har noget nyt at byde på. Og det er et eller andet sted også fair nok. Det har den sådan set ikke. Man kunne også være generøs og i stedet for sige, at den leverer lige præcis det, den lover. Fordi på intet tidspunkt foregiver filmen at være noget, som den ikke er. Altså den inden for de rammer, den stiller op, der holder den 100%, hvad den lover. Og inden for de rammer, så er den bare det, den er. Den er hverken mere eller mindre pinlig, end jeg regnede med, den vil være. Den er hverken mere eller mindre kinesisk, end jeg regnede med, den vil være. Og katastrofeelementerne virker, som de gør, og præsenteret, som de gør, som jeg regnede med, de vil være. Der, hvor man kan sige, at filmen overrasker mig en lille smule, var, at den var så effektiv med at komme i gang med det hele. Det er nærmest det eneste punkt, hvor den overrasker mig en lille smule. Ellers leverer den bare den vare, som det ser ud, som om den vil levere. Og et eller andet sted, det er jo fair nok. Så kan man bare lade være med at se den, hvis ikke man synes, det lyder spændende. Men det er meget sjovt det her med, at filmen slet ikke har nogen humor. Og for eksempel det her med, at der ikke er nogen sådan comic relief karakter på noget. Det har de fleste film, der har Jurassic Park på nogle punkter, og Jurassic World har også sådan comic relief karakterer. Og der er også tit med, at asiatiske film har sådan en fladpandet, super karikeret, overspillende, latterlig karakter midt i det hele. Well, det har den her i hvert fald ikke overhovedet. Det er, hvad det er. Det er også lidt spøjs, for eksempel det her med, at under credits, så viser filmen sådan ved siden af credits, på den ene side af skærmen er credits, den anden side af skærmen viser den et kinesisk boyband, der synger end credit popballaden i sådan en musikvideostil. De står sådan i ørken og ser vildt vigtige ud med deres instrumenter, der ikke er plugget ind og sådan noget. Og så spiller de og synger den her overdramatiske popballade. Og seriously, det ligner sådan noget fra en af de her 90'er boyband-videoer, som også er sådan overdramatisk på en sjov måde. Og det er igen det her med, at filmen ikke har skyggen af ironi. Det virker helt vildt komisk, at vi skal se sådan et boyband, der står og synger den her ballade i end credits. Men det vil filmen også have, at vi skal tage alvorligt. Det er altså svært at forestille sig, at en amerikansk film vil gøre det samme. Hermed ikke sagt, at der ikke er sådan nogle popballader i amerikanske katastrofefilm, fordi det er der er jo tit det her med sådan en sentimental end-credits-sang. Men ikke på den her måde. Altså ikke med en sådan decideret boyband-musikvideo under end-credits. Altså forestil dig, at man ser Jurassic Park, og så kommer Take That på i slutningen af credits med en musikvideo. Det er lidt spørgsmål. Så igen, den er meget klassisk, den her film, meget klassisk katastrofefilm på mange punkter, men der er altså også nogle ting, der gør, den bare er meget specifikt kinesisk. So be it. Under end credits, ved siden af mellemklip fra det her boyband, så viser Skyfire faktisk også nogle cool behind the scenes optagelser. Lidt ligesom for eksempel man gør i Jackie Chan film, det her med, der kører behind the scenes ved siden af credits. Og det er rimelig interessant. Og der ser man nogle glimt af, hvor meget de for eksempel har bygget af kulisser, hvor meget der er green screen og alt sådan noget, og hvor mange rigtige eksplosioner der er, og hvor meget rigtig ild der er, når de kører rundt med laver deres bilstunts og alt det der. Det er super cool. Men jeg kan altså ikke rigtig abstrahere fra den der boyband musikvideo, der hele tiden kommer tilbage, og jeg kan ikke rigtig lade være med at grine. Det er det eneste humor, der er at finde i filmen. Det er den ufrivilligt komiske slags. Og jeg er ikke helt sikker på, at det er den bedste måde at slutte en katastrofefilm. Men so be it. Det er det valg, som Skyfire har taget. Som så meget andet i den her film, take it or leave it. Skyfire er ude på DVD og Blu-ray i England. Der er også en amerikansk udgave på vej. Jeg ved endnu ikke, om der er ekstra materiale på den. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.